I den her video kigger vi nærmere på det her lækre klimaanlæg til autocamper og til campingvogne. Den hedder Telair Klima E-Van, og det der er specielt ved det, det er, at den er så utrolig kompakt. Den har en længde på 71 cm. Det betyder, at den er meget, meget kort. Den har en højde på 23 cm. Det vil sige, at den selv ikke er særlig høj. Og det betyder altså, at nogle gange, når man ser den fra siden af, når den sidder på taget af sådan en campingvogn eller en autocamper, så virker den ikke sådan rigtig stor. Noget af det, jeg synes, der er specielt ved den, det er, at den har en køleeffekt på 2.200 watt. Og det vil sige, at det er lige mange af de andre lidt større klimaanlæg, på trods af, at den er så kompakt. Og så er den også med varmepumpe. Og det betyder, at den også kan varme, hvis man har brug for det. Og det er altså ikke en elpanel. Altså der er nogen, hvor der er sådan ligesom en brødrister inde i den. Det er den rigtige varmepumpe, og derfor kan den altså varme med 2300 watt. Jeg foretrækker stadigvæk, at man bruger varmen i vognen, men har man vognen til at stå derhjemme, eller er et sted, hvor der er gratis strøm, jamen så er det jo fedt, at man også kan varme den op med klimaanlægget. Det første, man gør, det er at tage taglugen af, og den er egentlig ret let at få af, fordi den sidder bare med sådan noget blød tætningsmasse. Når den er kommet af, så skal man lige have renset rundt omkring, så det er helt rent, fordi der skal ikke bruges tætningsmasse, når man monterer den, og det gør det jo en del lettere. I den her, det er jo en Adria, og der har de allerede fra fabrikken af trukket kabelgennemføring, så man let kan montere kablet ind i skabet til 230 volt. Og det er egentlig det eneste, der skal til her. Og så skal vi egentlig i gang med at pakke aircondition ud. Så har jeg pakket aircondition ud, og I kan se, at den er meget, meget lille, og det er noget af det, der er fedt ved den her Telair. Det er størrelsen på den. Den fylder ikke ret meget op på taget, og så skal man ikke være til højde for et ekstra tagluer, solceller, antenner. Det er jo noget af det, der er rigtig fedt, og så ser det også pænt ud, at den er så lille. Men det, der er lidt smart her, det er, at som sagt, der skal ikke tætningsmasse til, fordi den er en pakning, der sidder her, der ligger tæt og holder tæt helt ned mod taget. Så man lægger den egentlig bare oven på hullet, og så er den egentlig klar til at blive monteret. Der er et stik hernede, og det er det, der kobles til underdelen, når vi skal kan styre den på undersiden. Og så det sidste, der er, det er, at når I kan se herover, så har vi lige heroppe under, der er det til at koble 230 volt til, og mere skal der ikke til. Så det er altså rigtig, rigtig simpelt. Ind i vognen skal vi så have trukket noget kabel, og som sagt her i Adria, der har de lavet det her kabelgennemføring. Man kan godt lave det her bord selv ind i et skab, hvis man vil. Det er noget af det, der er lidt svært, så der skal man virkelig passe på, så man ikke kommer til at bore op i taget eller bore ned. Så hvis man tænker, det er ikke lige til at skal lave det her, så kan man gøre det, at i stedet for at bore i isolering, så kan man gøre det at finde en meget, meget diskret kabelbakke, køre hen og så tilbage. Og der er jo ikke nogen sagt, at man skal skrue den fast. Man kan jo gøre det i den her kabelbakke, kan man jo lave på den her måde, at den er bare klistret op, så en gang, hvis man skal sælge vognen, så kan man tage aircondition med igen. Det der så egentlig er det helt simple i det, det er, når den så kommer ned i skabet, jamen så gør man egentlig bare det, at man sætter 230 volt stik i enden af den, og har man et stik, så kan man jo bare sætte den ind i stikkontakten, lidt ligesom et hvilken som helst airfryer eller varmeblæser eller hvad nu man har. Det kræver selvfølgelig, at man har et stik derinde, man kan sætte den i, og hvis man ikke har det, jamen så kan man jo få en elektriker til at lave et 230 volt stik, eller hvis man kender en elektriker, eller få det gjort, så er det egentlig ret simpelt at gøre noget ved. Mere skal der ikke til. Og op i taget deroppe, det var der, hvor vi bare lige skulle koble 230 til op i enheden. Og underdelen, den ligger lige her. Og I kan godt se, den er altså ret simpel. Der er ikke så meget her. Den ligger her. Og det er det her stik, som I så, som bare lige skal sættes i den topdelen. Det, der så er vigtigt, det er, når underdelen så kommer herop og sidde, så skal det altså lige spændes. Og der sidder nogle momentnøgler, altså det er ligesom en skruetrækker, hvor man bare skal spænde det. Men det, der er vigtigt, det er, at man spænder det med det rigtige moment. Og der skal den spændes med 1,6. Og det, man gør, sådan en momentnøgle, det er jo ikke noget, alle har. Men jeg ved, som det er lige nu her i hvert fald, der kan man købe sådan en momentnøgle til Hansen til 199. Og så kan man spænde den med de her 1,6. Og det, der er vigtigt, de siger, det er, at man skal spænde det på kryds. Altså man må ikke spænde 1,6. Man spænder først her, så spænder man derover med moment der, og her, og så er vi på kryds, og så er den egentlig spændt. Og så skal der ikke mere til, så er man sikker på, at det holder tæt, og igen, man skal ikke i gang med tætningsmasse, det er ret let. Kablet her, det er 1,5 mm i tykkelse, altså det kan man jo også købe til Hansen, hvis man vil det. Så der skal ikke så meget til for at montere sådan en aircondition. Og det er en god idé, og det er selvfølgelig at finde et hul, der er ledigt. Og der er også nogen, der gør det, og selv saver deres hul, og der er også skabelon med til, hvis man vil selv i gang med at skære et hul. Hvis man selv skærer hul og har mod på det,
så er det altså vigtigt lige at få sat noget træ i, så det stabiliserer den og få det limet. Man må ikke bare lave hullet og så lægge den i. Der skal noget stabilitet til. Så er vi blevet færdige med at montere den, og noget I skal lægge mærke til, det er hvor diskret den er. Altså underdelen her, den fylder altså ikke ret meget, og det betyder, at det er noget lettere her ved skabene, når man skal åbne skab, hvis de for eksempel skal åbne ind over underdelene. Der er nogle af underdelene, der føles meget store. Fjernbetjeningen, den er jeg ret vild med. Den kommer med sådan en lille holder her, den ligger jeg lige her. Sådan, og den kan man jo hænge den op, hvor man har lyst til. Men ellers, så er det virkelig en lækker fjernbetjening. Det man kan, det er, at når man skal tænde for den, det er noget af det, jeg rigtig godt kan lide. Når jeg trykker tænd her nu, og det får det med lys i her, så kommer den lige med det samme. Det er ikke noget med, at den skal vente. Den går simpelthen bare mere eller mindre i gang med det samme. Der er ikke en masse ting, at der er lige en kompressor, der skal starte ordentligt op eller noget. Den reagerer med det samme. Man kan skifte mellem kulde og varme hernede. Så når jeg trykker varme nu her, så kører den over til varmedelen og kulde. Så sådan på den måde kan man skifte frem og tilbage. Der er også mulighed for at køre den over i sådan et affugtningsprogram, hvor man kan få kørt simpelthen fugt ud af vognen, som der sidder her. Og der er også den sidste mulighed, hvis du siger, at jeg kunne egentlig godt bare bruge den som en ren blæser, så kan man simpelthen køre blæsedelen, få den til at køre. Jeg synes fjernbetjeningen, den er rigtig, rigtig fin, og nu prøver jeg lige at slukke for den igen her. Sådan, så er der slukket. Det der så er i det, det er jo, at hvis man siger, jeg kunne egentlig godt tænke mig, at den skulle time, så kan du simpelthen sætte den til at time, sådan at den starter på bestemte tidspunkter. Det kan mange airconditioner også, men det kan den her også. Hvis man synes, at det kunne være fedt at lige at få sat noget lys på derop, så kan I se her, så kan jeg gøre det her og gå op og trykke her, lys. Og det er så måske ikke sådan helt vildt med dem. Der er nok nogen, der synes, det er sjovt. Men lyset, det er så blåt. Altså, det er da meget hyggeligt som sådan lidt natbelysning. Herinde i den her vogn, der kan jeg egentlig ret godt lide det, fordi der er det inde i soveafdelingen. Så om aftenen, i stedet for at have noget lys til at køre, jamen, så kan man have det her som sådan lidt natbelysning. Hvis man tænker, og jeg ved ikke, hvis man bare gerne vil have til at kunne se deroppe hele tiden, så kan du tænde for det her display heroppe, hvor man kan se temperaturen heroppe, hvis man skal have den til at køre. Jeg kan lige trykke på en knap her, og så tænder man. Jeg ved ikke, hvor meget det skal til, men det er meget fedt, at man kan se det. Og man kan også betjene aircondition heroppe på knappen, hvis man skal tænde og slukke for den heroppe.